Hallo alle sammen, velkommen til denne video. I dag har jeg Karl med. Hvis I tænker, hvor fanden sidder jeg nede på gulvet? Det er fordi, vi er hjemme ved Karl, og ude i køkkenet, der er vores forældre derude. De larmer og snakker og råber og skriger det hele. Så vi hopper ned på gulvet her, og vi skal lave en... Vi smager alle sukkerfri sodavand. Yes. Og det her, det er ikke alle, fordi det var ikke lige alle, som der var ude i Føtex eller i Rema. Men det her, det er de 8, vi har taget med. Og vi elsker sukkerfri sodavand. Og når jeg siger vi, så er det mig. Karl, han havde det. Ja, jeg skulle bare være med. Jeg blev tvunget. Karl er blevet tvunget. Mod sin egen vilje at tro ham med at dræbe hans forældre og sådan noget. Wait, what? Karl, du er ikke så glad for sukkerfri sodavand. No. Men hvad for en er en af dine yndlings? Det er super, det er vi lige glad med. Det er ikke det, vi skal snakke om. Nå, vi skal have valgt en, vi skal smage på. Karl, hvad for en synes du, vi skal starte med? Alt det her lort, det er sukkerfrit. Og så bedøver vi dem. Dør. Giv den op, giv den op. Okay. Skål. Skål. Altså, den er meget god i starten, og så bliver den bare lort. Så bliver den bare sådan helt bitter i min lille. Ja. Jeg er ikke så meget til Cola Harbo sukkerfrit. Den synes jeg virkelig er dårlig. Den har kommet op på en første plads og en sidste plads, fordi vi kun har haft en. Og det er igen Harbo, der har lavet det her mærke, så vi kan kun, men, og vi kan kun blive skuffende. Nå, skål! Holy shit. Det er grape, det der. Jeg synes, jeg er fandme ikke grape. Hvad er det nu, det der hedder, det der, man får med til sushi? Det der, ved siden af wasabi. Ingefær. Mm. Ja, lidt, det var også lidt det her. Jeg er altså på en sidste plads med den her. Er du også den? Eller synes du, den der Harbo var bedre end den her? Ja, sådan, det er lige gode i min. Ja, men hvis jeg skulle give den, så er det nok... Grape, fordi... Ja, der er første eller anden? Der er første. På grund af, jeg er lidt mærkeligt. Ja, vi stiller den bare der. Det er meningen, det er et godt mærke, ikke? Men den er sådan... Åh, dårlig mening. Ja, altså, igennem tiden har jeg brugt en fucking meget Zero, men jeg kan sgu bedst lide Pepsi Max. Kan jeg sgu... Jeg synes ikke, har så meget... Se, det der er galt med den er, at hver gang der er et eller andet sukkerfri i min mening, så bliver det altid bitterlig i slutningen, fordi der ikke er noget sukker i. Mm. Er rigtigt. Jeg synes, den her er bedre end Grape Light. Rigtig. Jeg var på første i min mening. Første, det kan jeg godt komme med til. Jeg synes, at den var bedre end den skide Harbo. Og så har vi et 2 og 3. Det, altså, det kan godt være, at det her det er Harbo, ikke? Men fuck, den her Himmelros og Sportros, de er fucking gode. Shit. Altså, de er fucking gode. Nå, lad os smage den her. Ja. Det kan godt være, det er et light, ikke? Men fuck, den er god. Den er virkelig god. Den er langsomt sådan bitter, og plus den smager fucking godt i starten. Er vi enige om, den er kommet op på en første plads? Mhm. Fuck. Fuck Zero, man. Fuck yeah. Okay. Ja, Karl, han er mest til Pepsi. Han er jo ikke så glad, som at tage i starten. Han er ikke så meget til sukkerfrit. Han kan bedst lide original Pepsi. Og jeg kan egentlig bedst lide Pepsi Max. Men... Nå, lad os smage den. Yes. Ja, skål. I min mening, så synes jeg, at den skal på en voldsplads, men vi skal blive enige om det. Men jeg kunne godt gå med til en anden plads. En anden plads? Mm. Det er sgu også fint. Kan du bedre lide Pepsi Max end Cola Zero? Ja. Ja, det kan jeg også godt lide. Okay. Så er der 3 tilbage. Lad mig tjekke, du gør det bare.
Og min mave, jeg sidder klemt, og så går jeg godt nok ned. Sådan. Det smager topfor. Det er nok bare for god. Nå, hvad er vi oppe i? I min mening synes jeg, at den skal på en tredje plads. Men jeg ved ikke med dig. Jeg synes, det er andet, men jeg vil gerne sige tredje. Okay. Tredje plads, den får den her. Så skal vi lige have plads til den kæmpe fede sodavand der. Så har vi to tilbage. Carl, du vælger en af dem. Smag. Hvad er for en på? Jeg kan ikke helt huske, hvad det smager. Altså, den smager af en lidt dårligere version end den rigtige. Jeg synes ikke, den er bedre end top hår. Det synes jeg ikke. Skal vi tage den på en 4? Mhm. Yep. Nå, lad os smage den her squat. Jeg synes, den er virkelig ikke god. Den er sådan virkelig ikke. Hvad fanden er det her? Jeg vil hellere drikke Coca-Cola Zero, end jeg vil drikke det her. Det der er ren lort. Ej, det er det ikke. Vil du hellere drikke den her Cola Harbo Light, end den her? Det smager ikke noget. Det er bitter. Fuld bitter. Ja, det er fucking bitter. Vi gør det, du har ikke. Altså, jeg vil hellere have den her, end jeg vil drikke Grape. Kun lidt. Ja, meget lidt. Skal vi tage den på en anden sidste plads? Ja. Det lød som et jævla, Carl. Ja. Så fik vi lavet vores top 8. Det blev Himmelbro som den bedste. Ja. Og Grape som den værste, for det var noget værd lort. Skal vi have, lavet en bro, hvis man altid har gået for en hildrikke? Så smid et like, for jeg tror godt, Carl var med på at smage nogle sovevindkidrikke. Yes. Og så skal jeg nok love, at vi finder mere end 8 til næste gang. For det synes jeg bare lidt wack, der kun er 8. Men yeah, det kan jeg sgu ikke gøre noget ved. Der var sgu ikke nok i Føtex eller Rema. Nordbutikker, mand. Nå, jamen vi ses i næste video. Adios, amigos. Yes.